Jeg tror, der er mange træner, der regner med, at når vi har taget dommerkort, så en gang, som vi nok i øvrigt har trukket ned på den lokale pizzabar, så behøver de ikke, så kommer vi aldrig afsted til noget igen. Lars Vesterbæk er bare en af de flere end 500 jyske fodbolddommere, som har brugt sin fritid på at dygtiggøre sig på en af DBU Jyllands dommerkurser i år 2017. Det høje tal falder i god jord hos den 49-årige fodbolddommer, som selv var afsted på et kursus i sommer. Jeg synes, det er dejligt. Det er flot. Det er jeg glad for på... Selvfølgelig på DBU's vegne, men selvfølgelig også for dommerne selv, at de har en lyst til at videreudvikle sig og videreuddanne sig. Jeg synes, det giver en god signalværdi over for klubberne også, at vi faktisk også gerne vil noget, selvom det er vores fritid, vi bruger på det. Og den 49-årige fodbolddommer har taget godt for sig af tilbudene på DBU Jyllands uddannelseshylder. Dommer som leder, dommer i praksis... linjedommer 1, linjedommer 2, og det her det var så et udvidet linjedommerkursus, hvor man ligesom laver et upbrush på, om der er sket noget nyt. Det er ikke kun Lars Vesterbæks uddannelses-CV, som er godt og grundigt spredt ud. Også årets generelle uddannelsestal fra de jyske fodbolddommer fordeler sig vidt og bredt. Og hvad de færreste måske er klar over, så er det herudover et krav, at bredde dommere hver år stiller op til både fysiske og teoretiske tests. Og det er helt fint, lyder det fra den midtjyske dommer. Meget rimeligt i forhold til, at spillerne og trænerne de bliver rigtig meget tid på det, de går og laver. Og jo højere op du er i rækkerne, så har de selvfølgelig også en berettiget forventning om, at der kommer en dommer, der har fulgt med og ajourer, både fysisk, men også teoretisk. Lars Vesterbæks to børn, en kvinde på 22 og en mand på 19, er begge fodbolddommere, og det har udviklet dem. De har været glade for det, og jeg tænker, at det har været med til også at sætte gang i en udvikling for dem også, som til noget, de kan bruge ud over fodboldbanen. Ja. Fordi man får jo mange redskaber, man kan benytte i sit daglige virke også, når så man løber rundt som fodbolddommer. Og for den sympatiske fodbolddommer, så er håbet, at også børnene vil hive et kursus eller to ned fra DBU Jyllands dommeruddannelseshylder. Jeg håber da, at både det, at jeg selv gør det, men så også, at jeg kan inspirere dem til at via tale og så sige til dem, at så nu for at videreudvikle jer. Både for, at de fagligt bliver dygtige, men også specielt for det her med, at de socialt kommer til at lære andre dommer at kende. For det gør det bare nemmere, især når man kommer ud i triokampe, at man kender hinanden.